Pluspack er en familieejet virksomhed. Vi har 100 år på bagen, og vi producerer fødevareemballage i aluminium og plastik. Vi havde en klar forventning til, at der lå et eller andet potentiale i 3D-print. Vi var bare usikre på, hvad det var. Vi har arbejdet med 3D-print meget basalt set, når vi har lavet små prototyper i plastik med sådan en desktop-printer, men det var egentlig der det lå, så mere vidste vi ikke. Så demonstrationsprojektet startede egentlig med at finde ud af, hvad kan vi og hvad kan vi ikke. Det var et eksperiment, vi satte op med henblik på at teste, om vi egentlig kan printe nogle dele til et værktøj i nylon, som kan i sidste ende producere en bakke. Normalt så producerer vi værktøjsdelene i Herlev Stål, så det med at få dem produceret eller 3D-printet i nylon, det var relativt nyt. Det, der er interessant at tage med også fra det her projekt, det er en mellemstor virksomhed, som har en idé om, at 3D-print har en plads i deres produktion. De kigger i første omgang på det her med at bruge det til at lave prototyper, til at få en hurtigere og en mere kvalificeret dialog med deres kunder om de nye produkter, de skal til at lave. Det materiale, vi brugte i projektet til at printe med, det var noget forstærket nylon. Og det var noget, der allerede bliver brugt ude i industrien. Og fordelen er, at det er low cost, og det er ret hurtigt at printe. Og lige materialemæssigt og i den her sammenhæng, så har det faktisk også den fornødne styrke. Vi har samarbejdet sammen med Force Technology og Damvi. Damvi, som producerede de 3D-parter, vi skulle bruge, og Force til at give noget rådgivning undervejs. Resultatet var meget positivt. Det lykkedes os at 3D-printe i nylon nogle værktøjskomponenter, som så før var produceret i metal, sætte dem i værktøjet og så få produceret nogle bakker. I mit perspektiv, så er det faktisk en kæmpe succes det her. Det har virkelig rykket noget. Vi er gået fra, at vi troede, at vi kunne nøjes med et produkt, der kunne lave en prototype, 1 til 2 units, til at vi faktisk taler om produktion i små serier. På ganske kort tid, altså et par måneder, så er det her gået fra at være noget, Pluspack har eksperimenteret med i det her demonstrationsprojekt, til at der nu har bredt sig en begejstring og en iver. Der er masser af projekter, både i computeren og klar på tegnebrættet, lige til at blive sat i produktion. Vi har fået lavet nogle 3D-printede komponenter, som vi kan bruge i dag. Så på den måde så har demonstrationsprojektet været en succes. Og dertil hører jo, at vi fortsætter at arbejde nu her helt reelt, så bruger vi jo den viden, vi har fået de sidste halve år i de udviklingsforløb, vi kører sammen med kunderne.